Halløj, og velkommen til. I dag, der leger vi med det nye Mythic-våben, som er kommet. Det er den der Raygun, som har været der før, og den er der stadigvæk i Mythic, som... Jeg ved ikke, hvad den gør udover. Altså, det jeg føler, den gør, er, at den måske skyder en lille bitte smule hurtigere. Det ved jeg ikke, om det er tilfældet. Men jeg er ret sikker på, at den holder længere. Altså, man kan holde den der strål inden længere tid, inden man ligesom skal recharge. Og den måde, man så får den på, det er, at man nakker en boss, som vi ikke kunne finde den anden dag, hvor vi faktisk ledte efter ham. Men vi skal først komme nu. Vi spillede et game, og så blev vi mærke til den i chatten, der stod, at der var en, der er død til ham, og så fandt vi ud af, så var han så kommet, og så gik vi sådan ned til ham. Han er nede i det, der hedder Hydro 16, tror jeg det hedder, Hydro 19, Hydro 19, et eller andet, nede omkring Sløby. Vi lander der en del, så I kan se det i videoen. Og han er lidt af en laser, i hvert fald mod mig. Ikke mod Nufi, åbenbart. Ja. Men nu er det, så jeg kan se, at jeg har fået lidt Battlestar, så lidt af de her, så det er for eksempel, jeg klarer nogle quests imens. Wait, den er klar nu, der. Der var sådan en stage før den her, hvor jeg skulle kaste de der nanites. Og det har jeg gjort 6 gange ind i teamrummet, eller jeg gjort 3 gange ind i solos. Og der ikke sket en skid, så kaster jeg den for gang i dag også. Der skete ikke noget. Den så bare talt nu. Det kan godt være, at det er for når der er fikset det, at den så automatisk klarede den. Fordi jeg ikke kastede den siden, jeg kiggede sidst. Nå. Men ud af det, så er der nogle af de der weekly challenges. Der også, jeg mangler lidt endnu, men vi gik lidt efter dem. Men det var også meningen, at jeg ville klare det, men så fandt ud af den, der var der i stedet for. Og så det var lidt sjovere, tænker jeg. Ja, lad os bare komme i gang. Jeg tænker lidt, at vi lander ved Dirty Dogs, og så lander jeg på mit tårn. Og så kan jeg ikke komme ned. Altså, det vil kunne noget. Så satser du på, at der er et launchpad deroppe og mats, og du så kan lande ned med et launchpad og sætte det uden at dø for all damage. Det var planen. Ja. Altså, der er jo nogle af ziplines, hvor der er sådan nogle høststakke altså, og sådan noget under. Det er da ikke ved din, eller? Det er en god boost. Altså, hvis... Det overlever vi jo ikke. Jo. Jeg finder ud af, hvordan jeg overlever det. Jeg lander derop. Okay. Det er bedre, hvis du den der, fordi det er sådan en hiding spot, man kan hoppe ned i, uden til forlømmes bagefter. Ja, men det er bedre, at det er den her kønne. Ja. Der er kun én kist. Det er bedre. Det er dårligere. Det er ikke så godt, nej. Det var faktisk meningen, at der skulle have været tre hop, så jeg havde match til at komme ned. Jeg har en idé nu. Ja. Nej, jeg er på vej ned. Jamen, jeg har jeg overlever det her. Nå, jeg havde også en vildt god idé. Hvad så? Jeg vil bare køre en bil hen. Jeg vil til at høre den stadig. Jeg vil køre en bil hen, og så kan du lande i den. Så kan du ikke tage en... jeg tager en lastbil, sådan så hvis jeg ikke når at trykke på den, så... Ja, det kan du også. Jo, det kan du også. Men er det andet ikke bedre? Det andet er lidt mere James Bond. Ja, det er det. Det ser man i alle filmen, hvor James Bond han hopper ned i en lastbil. Altså, det er sikkert sket. Det er ikke usændeligt. Jeg prøver at time det. Sko! Nej! jeg har en medkit, men jeg tænker, at det gider nok ikke for 10. Det er nok ikke. Medkittet her. Jamen, det duer jo ikke, hvis jeg skal rest. Nej. Så bliver jeg her lige. Hvad så? Prøv at se, min plan det var faktisk sådan her. Og så lige ind og klip der. Okay, det er jo ikke så meget forlemmes, faktisk. Det var faktisk, det kunne man godt gøre. Wait! Syg en choppy zap down. Han har lige fået 3 kills med Choppy's Raygun. Så den der boss er der måske nu. Hør. Død. Nice. Jeg tror, jeg fik ham. Bare man lige kunne have sådan en vandkanon. Det virkede. Hey. Jeg savner Dommy. Ja, yeah, han er faktisk dejlig. Eller, hun var. Sorry. Ja, jeg skulle lige til at sige. Jeg synes, vi blev enige om, det var en kvinde, fordi hun var stupid. Ja, lige. Jeg kan have en blå pump, så. Hvor er den anden? Ja. Ja, det er blevet... Og det er blevet dyr i forhold til... Jeg tager en lille pump. Det er jeg lige brugt 700 guld på. Det er kæmpe worth. Det er bedre. Skal du så ikke også lige upgrade min? Så. Så kan jeg skaffe en masse guld igen. Er det en af dem, der... Ja. Ja, sådan noget her. Okay. Jo, det er det. Det er det, jeg også... Jeg går ud fra, at den er klar nu. Det var den. Sådan der, okay. Jeg må pick bomb også. Jeg kan ikke bygge der, nej! Nej, det er det samme problem. Ja, jeg lavede den samme. Jeg troede lige, man kunne skyde hen over noget. Launchpad havde meget lækker lige nu. Hans bil? Den kommer over i. Ikke se den. Og der.
Fuck. Au. Det er en hvid hernede. Det er en nok. Ah, der begav han misset. Nice. Ja. Hvad da? Den var her, den der sådan ting der. Men der er sådan en dum hede. Ja, det, jeg tror, han spawner dem. Oh, nice. Det kan jeg se. Ja, de er her, nu de æg der også. Hvor meget skader den? Oh. Men jeg forstår stadig ikke, hvad det er, vi skal skyde. Den er død, den lagde de. Jeg hopper ud her. 5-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 5
proces, men du også. Tank me home. On the wo- ja, det er ikke meget raw heal nu. Er en, der dør lige dernede? Ja. What? Hvordan penge er det? Den kan jeg faktisk godt bruge nu, jo. Jeg sender lidt andet hoved på dem. Perfekt penge. Oh, ja. Ramt. Lille smule. Og launch, det kan jeg ikke lov til. Nok. Det er jeg ikke. Jeg har 20. Ramte 100. Nok ham. Han prøver at scanne mig, den bitch. Åh, oh, det var sgu en forkerte våben, jeg havde fremme der. Nok er den en. Han cracked. Nice. Så fortrød jeg nok, han scannede mig, den bitch. Din lille ven reddede dig i hvert fald. Ja, lidt. Tål skadet det. Skød dig i hovedet. Fuck. Jeg skal lige bruge en AR. Jeg kommer til at fortryde. Men... Nu var det lige nogle af de der nye nogen også. Åh, oh. Oh, man. Dummer, dummer. Okay. Skal vi ikke bare launch lige så snart vi ser, hvor næste zone er? Jo. Nej. Nej, det er faktisk dumt. lad os... Hvad vi bliver bare her, gør vi. Åh, okay, jeg blev lidt dobbelt ramt af alt muligt. Det vil jeg gerne. Har du fundet? Der lå en lille tag lige ved siden af den der nå. Lille pigen før. Men jeg havde bare ikke set. Nå, ham der med at skyde på os. Han må launch herovre på. Ja. Jeg gider simpelthen ikke, han skal... Hun har været træls igennem længere periode. Jeg føster bare lige ham der, jeg gider ikke lige, han skal op igen. Hun har været træls. I hvor lang tid? I en længere periode nu. Ret lang periode, faktisk. Skalavang. Det er der, hvor man siger, at han havde nok ikke rigtig en stor chance for at overleve det. Ej. Ved du hvad, Nufi? Åh, oh, de er her, de er her. I får sådan en der. Lidt spændende. Ja, yeah, det forvirrer ham. Se, jeg kan finde ud af det. Den er faktisk så stor, dog. Men ja, vi skal lige åbne droppet nu, for det er en challenge. Tak. Jeg er over her. Tak. Nice, var det Rick? Ja. No! Han har givet 84. Jeg vidste ikke, han var lige der, mand. Du er bedre i de her situationer, kønne. Let's go! Man behøver ikke en AR nu. Men du døde ikke? Let's go! Og jeg har en ting på hovedet! Let's go! Okay, den var ikke så stor, som jeg regnede med den der boks der. Ham den ene her, Rick, han var lidt forvirret ind i den. Men han er hoppet ud af den, og så var det ligesom ikke mere der. Ej, det er ikke rigtig worth. Nej, men det er lidt sjovt alligevel. Man skal nok ikke gemme den, som jeg gjorde der. Hvad mener det er sådan en mikrozone, så kan det godt være, det kan være sjovt, eller så... Ja. Eller hvis man laver en skype, hvorfor kan jeg kun kigge opad? Kan du en gris nu? Og de kan ikke kigge opad, no mind. Det var sjovt, hvis jeg ikke griner, der var givende. Du har været død nu, Nufi. Nej. Jo. Nej, for jeg jo. Havde... Jo, ho, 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 ho. Jeg beskæmmer mig selv, hvornår jeg dør. Okay. Hvorfor dør du så ofte? XD. Hvis du helt sikkert kan vælge. Ej, Nufi, kom tilbage. Nufi. Du var en yogis.
og kigger på, når du kommer ind. You got a friend on his back. You got a friend on his back. Thanks. I have a friend on my head. I have a friend on my head. Jeg kan ikke skyde mig. Oh fuck. Jeg har ikke blivet mere skyde mig. Muffy! Jeg håber, du kunne. Never in doubt. Du skadede min ven! Holy shit. What? Ja, lige en gang mere. Lige en gang mere. Hvordan? Jeg tanker for lame jo. Nu kan jeg miste en halv den over mig. Nice. Jeg vil flyve igen. Whee! Ej, du lort. Jeg kan bruge en æg. Good dog. Vi har også et target hernede, hvis det skulle være. Det er rigtigt. Og det er Marco. Det er sgu da Marco. Marco! Så er det, du skal sige. Polo! Nå, jeg skulle også lige til at sige, hvad, for en hvad var det en reference? Det er min hjertet, så det godt her nu. Rolig. Jeg er helt rolig, når du er ved mig. Og med min ånd. Amen. It's coming! Jeg vil ikke høre about it's coming. Nej, i dag. Sorry. Der er scanner, der er en bedre, der er en pump der. Det vil jeg gerne. Ben, er du klar? Vi kører. Der er folk på broen. Der er folk på broen. Og hvad så? Ja, kan. Er det ikke lige stejl nok der? Nope. Nej, okay. Færdig, okay, færdig. Yes, super. Basics, det kan også være fuldstændig ligegyldigt. What? Holy shit. You are lasered. Okay, what? Han flækker mig. Han mister ikke at skudde ham der. Ved du forlæmmet? Det er sgu da Marco! Nej! Ja, det er Marco, mand! Han flickshottede mig. Altså, gang på gang. Han mister ikke at skudde ham der. Holy shit. Ah, det var den løs. Du burde have sådan en lille markant over deres hoved, fordi så vil jeg bare aldrig gå imod. Ja, det må jeg, det er ikke en løgn. Jeg vil hjælpe på det. Ja, jeg må se det. Flækker han lige over. Jeg får ikke lov til at poppe min sådan uformelt. Hvor du er, så lander vi Corny, og så håber jeg, at jeg finder det i løbet af gamet. Nej, vi flyver derned, fordi jeg så henter lige noget og en snack. Okay. Find mig. Knik. Du knak. Hey. Ej, hvad finder du? Så har jeg lige hentet dig til mit bord. Oh. Hvilken snack får du? Dig. Jamen okay, ud over mig. Hvad får du til den tilbehør? Du er mit eneste snack. Ja. Cookies. Cookies, okay. Okay. Krabby. Vent, hvorfor sagde okay. Ja, det var det, jeg skulle sige. Fuck, Anders sagde det i stedet. Hold op. Ja. Så vil han gerne nakke ham der. Jeg tror, han kan snakke med ham. Han troede, han kunne snakke. Der er en grøn pump, du kan have. Ja, han blå. Ja, det var din tag, er nok ikke dum der. Nice. Ej, jeg rippede ham. Men der må jo stadig være folk. Ja, det er rigtigt. Jeg hopper lige af. Yep. Oh. Fuck noget parkour, mand. Det er sådan en GTA-parkour. Nej, den havde ikke for... Jo, det er under mig, Flan. Det hørte steps under mig. Wrecked. Jeg kan ikke se noget på den fucking lorte ting. Oh my god, jeg hader den her. Fornemmer! Hvad er det? Nu for den er så sød, jo. Tag den af! Okay. Tag den af! Giv mig! Den er gav. Giv mig frihed. Den er ikke nok. Okay. Træk ved igen. Jeg synes, de er sjove. Det går lige nærkamp, at man ikke kan se så meget. Det vil gøre det. Men ellers så er det så godt. Og når man sniper med dem, synes jeg heller ikke, man kan se en skid. Jeg synes, deres, hvad hedder det, øjne, de stikker ud mærkeligt sted. Ah. Det er dit. Tak. Fedt. Min kugle på fedt. 30. Jeg kan godt lige ikke bare sætte op i sin egen UFO. 30! Hvad er det gør jeg? Den her, den er meget snakket lige mere. Jeg ved ikke engang, hvor den er med. 30! Hvordan er han ikke ved? Jeg ved det ikke. Han scanner nu. Min har meget lidt liv tilbage. Nå, det er nok fordi, hver gang vi smadrer noget, så får han også liv jo. Nå, ja, det er ikke rigtigt.
30 igen, hvad fanden sker der? Min bøde. Wait, den har kun et liv. Jeg kan bare tage mig med. Men det var fun det der. Ja, det var hyggeligt. Det er hyggeligt at spille Space Invaders. Det er altså dejligt spil. Klassiker. Mhm, det er faktisk lidt af en klassiker. 10 på den ene. Jeg ved ikke om jeg har mistet 10 eller ej. Det kan godt ske. Der er andet hold mere. Andre folk kan hvor launchpad er gønne? Det er sat et eller andet random sted. Ja, jeg launcher væk. Det er der, okay. Det skal ikke være en del af. Jeg kan ikke engang huske, hvor jeg satte den. Der er en der også! Ah! Her der er mere mange hold. Der er to hold, tre hold her, og så er der nogle par afstand. Jesus! Ja, der er lidt gang. Hallo? Hvorfor er der så mange hold lige pludselig? Hvad fanden sker der? Du er fucking crazy det her, mand. De er på mig her. Ja, ja, men det er så et af de fem hold, der er der på dig. Kan du komme med ned? Ja, der er lidt gang ind. Okay. Ja, den er gamer. Hvorfor er det så mange? Jeg ved godt, at de har den der også. Jeg har ingen mat. Jeg kan bygge en væg. Altså, der var tre hold over i den fight, og så var der to hold, der skudt på os. What the fuck? Jeg overvejer den her. Det kan du godt, for jeg drikker lande nogen hernede. Jeg synes virkelig tit, der er lama her omkring. Jeg synes tit, du er her omkring. Det er også. Du lander... Du er altid... I løbet af gamen, synes jeg altid, du er tæt ved mig. Ja, det er rigtigt. Det er helt vildt. Jamen, det er faktisk... Jeg kan også se, det er lidt provokerende nogle gange. Jeg skal så tæt på hele tiden. Det er sådan ligesom om... Altså, jeg ved godt, at jeg er din daddy, men... Kan du overhovedet klare ham der lige, tænker man? Ja, det tænker du jo nok. Ja, jeg er stadig i live. Jeg har fået hjælp dog. Er ven? Ja, sådan en ven her. Jeg skal nok bare resten på den. Så, du kunne ikke klare det alene. Det kunne jeg da i hvert fald godt have gjort der nok, ligesom nok. Det kunne jeg da. Er du nødt til at hjælpe? Men det er sgu da Nej! Nej. Men jeg skadede dem over 100 der, så jeg ved ikke, hvad du snakker om. Skal jeg være over og tage den lama her, så? Kom. Men jeg ikke har brug for hjælp. Er du klar til lama? Bop. Badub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 
jeg lige oven i den. Okay. Så, på gang. Ja, det fungerer ikke. Shot, gun, shot, gun, shot, gun. Ej, hvor... Ej, med kom, car. Okay. Der er folk herovre. Oh shit. Jeg er en maniac. Læs, nok er den ene. Wrecked. Du er ved mig, du er min. Ej, en big pump. Yep. I'm dead. Jeg hader, at deres lorteskin, det skal... Se, hvordan min gun skal se ud. Hvorfor er der nogen, der skyder efter os? Jeg var lige ved at vise dig min fine ven. Skal vi bare væk fra dem der egentlig? Vi er ikke inde ja. I zonen. Nej, kom. Where is Kat? Ah, jeg har noget meget bedre. Åh, virkelig? Jamen, det får Gekko til mig. Så er jeg i bilen igen. Oh my god. Og det er fucking langt i dag. Vent, prøv heropfra, bliv lige stående der. Okay, så skal jeg nok lige have den igen. Der er nogen lige under os. Nej, men jeg tror ikke, at jeg tager fall damage, når jeg bliver ramt af et din bil. Men det er selvfølgelig folk, der skyder for mig. Lad nu være. Hvad jeg gjorde, det er. Det var nok ingenting. Jeg kommer. Jeg mener, vi kommer. Coming. Han launch op på dig. Hvor fedt at have fint penge. Nej! Dang it! Den ting, jeg allermest gerne vil have, at de lavede om i Fortnite. Scanner. Nej, jamen det vil du nok tro. Men det vil faktisk være det der med, at ens, altså at penge ikke har noget at gøre med, om man kan tage væk eller ej. Mm. Fordi jeg synes, det er pisseåndssvagt, at man har fordel ved at bo i Tyskland, for eksempel. Frem for, hvor vi bor. Altså, det er jo sådan 5% af tiden, jeg kan tage en væg fra folk.
Hvordan kan det så være, at du har... Altså, du har... Hold din kæft nu, for jeg bor i Jylland, ikke i Tyskland! Hehehe. Nu får han haft 20 HP. Du må få den her. Og det er den... Åh, jeg tænkte, hun har What, der er en invasion herovre, Nufi. Pas på. Deres leder. Oh. Var den, så der var tre ulve bag den. Godt ramt. Tak. Nu skal jeg nok komme ind og hjælpe dig igen, kvinder. Tak. Ja, ja tak. Ja tak. Hvorfor rammer han ikke der? Vent. Det er sådan en lille gnom. Hvorfor kan... Jeg bliver bedre, kønne. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige til dig. Løber. Ja, men jeg tænker i hvert fald lige, at begge to skal på den rigtige det side. Det når vi ikke. Ja, du. Dang it! Vent. Og du har... Okay, du har healing. Okay. Ja, men jeg sagde også, jeg havde 3 medkits. Nå. Ah, eller jeg sagde, jeg havde medkits til dig der. Jamen, jeg kommer ikke hjem. Ej, det er måske lidt min, at jeg dør ham der. Men Tube, hvorfor læser han så mig så meget, og ikke dig overhovedet? Altså... Det er fordi, jeg har movement, kan. Det går det lidt. Det kan jeg også se. Åh, oh, der tog han! Wait, du er også lige på hold. Go! Nå, jamen, ham den anden. Og skjold. Åh, oh, nummer! Nummer, yay! Det går lige, du bare går i gang. Hallo. Kan du se en kanin? Jeg bliver pikket. What the fuck? Jeg er væk til dig. At to andre her. Oh. Jeg dropper den ene, så den anden står. Nej, no, nice. Jeg nakker de her to. Oh, der sidder en i en kar. Der er en på mig. Jeg er ikke lige med, at han lander op på mig faktisk overhovedet. Hvordan rammer... Det havde jeg ikke ret. Jeg så ikke, at han landede på mig. Okay. Ved du hvad, jeg er faktisk fan. Ja, jamen det er smart lavet. Jeg tænkte bare overhovedet på, at han... Jeg synes ikke, han lånede den vej, men det gør han så. Ved du hvad, jeg er ikke fan mere. Okay. Fair nok. Det er sat mig outplayed. Ja, det er det. Jeg synes, det lige, han lånede den anden vej. Hent! Det var det. Jeg vil komme fredag, sådan noget. Ja. Åh, Mjelle. Det er jo heldigt. Ja, fair nok. Den havde jeg ikke set komme.